Armtræet eller om bagtræet eller... En, to, tre, nu. Nu har vi spist vor mad, og jeg er blevet mæt og glad. Og nu vil vi løbe og lege og lære. Og derved bringe maden herover. Den har skænket os sin energi. Og nu vil vi sætte den fri. Det er blevet noget værre snesjarp udenfor. Men dyrene skal jo have mad alligevel, så Magne sidder i traktoren igen. Denne gang er det vrap, der skal ind til køerne. De spiser cirka en balle hver 5. dag. Nogle gange lidt mere. Igen kører han dem ind med palleløfteren, for vi har ikke andre redskaber. Der er ikke meget plads, men det går lige. Indenfor er vi i køkkenet igen. I dag der er det 4. dag og sidste dag, vi får mad fra de 2 kaniner. Prøv at se her, hvor bløde benene er blevet nu. De har kogt i nogle dage, og alle næringsstofferne fra benene er efterhånden kommet ud i suppen. Og det har gjort benene så bløde, at de smuldrer. Man kan se, hvordan der er rester af marven indeni. Marven, den spiste man jo gerne i gamle dage. Måske husker I historien om Thors gedebukkeben, som blev flækket af tjalfe. Det var netop fordi, at marven var så værdsat. Når vi koger det på den her måde, så får vi alle de ting, der er inde i knoglerne, og selve knoglerne med ud i suppen. Det giver en hel masse form for næring, der ellers er rigtig svært at få fat på i dag. Og særligt fordi, at selv hvis man gerne ville, så er det jo ikke til at flække så små ben, bare for at sidde og få fat i marven. Men det virker rigtig godt, når det bliver en suppe. Så er vi kommet til suppebrødet. Det er selvfølgelig en surdej. Vi laver vores brød af cirka halvt groft og halvt fint mel. Den grove mel, den får lov at fermentere natten over sammen med surdejen. Det er fordi meget af den næring, der er i skalddelene, den skal fermentere, for vi kan udnytte den ordentligt. Næste dag blander vi så det fine mel i, og sætter det til at hæve, inden vi bager det. Vi har jo en hel masse vale fra osteproduktionen, så derfor bruger vi faktisk ikke vand, når vi bager brød. Vi bruger vale i stedet for. Det giver også lige brødet lidt ekstra. Vi fortsætter i køkkenet, hvor børnene er ved at lave godter til nissen, og vist også til dem selv. Kuglerne her, dem laver de ved at blende eller morte i blødsatte mandler og kakaonips, som det efterblandes sammen med hamfrø, smør, kokosolie og honning. Bagefter kan man så rulle dem i hakkede godtebær, kakaopulver eller kokosmel. Det er mest for at give dem en overflade, så de ikke klistrer, men også for at få det til at se lidt lækkert ud. Det er lidt blødt det her. Ja. Fordi det er blevet lidt varmt. Ja, nu det, jeg kan også se, at de begynder at blive lidt mere i form den her. Tænk det, hvor mange der er. Du må gerne tænde den. Okay. 2, 3, 4, 5, 6, 8. Jeg skal lige Og det var nemmere derude på kanten. Den er rolig. Bevæg den roligt. Meget som om det er en... Nej. Ja, som om det er sådan. Nu må du godt trykke på den der. Jeg har de her vandler, som jeg har fået af min mor, som jeg er meget glad for. Men som der er hul i, som vi lige skal se på. Jeg har fundet noget garn, som ikke er den samme type, men
men det går. Det er et lidt vanskeligt hul her på en finger. Og det er nogle små sten. Så jeg tror, i stedet for at prøve at lave masker her, og stoppe med maskerne, som man måske traditionelt ville gøre, så vil jeg simpelthen bare binde det til med nålesten med tungestil. Nu kigger vi på det. Frida syr hele vejen i kanten rundt om hullet med såkaldte tungesting. Tungesting er egentlig ret simple at lave. Det betyder faktisk bare, at tråden bliver ført på en måde, så hvert eneste sting faktisk er en knude. Det gør det meget holdbart. De hedder tungesting. Det er fra min ende. Så kommer det kommer ikke til at ligne. Det bliver tydeligt, der er en lap. Men her på indersiden af hånden, kan jeg måske også leve med det. Men hernede, der er det så vigtigt, at jeg får fat i masken. Den her maske. Hernede i bunden. Den vil jo blive ved med at travle op, hvis vi ikke lige får fanget den. Så det næste sting, det sætter jeg ind i den. Det her er en nem måde at stoppe ting på. Som så får sådan en fin rund lap. Det kan være meget. Som hun siger, så bliver det en lidt grov lap, når man vælger at lappe på den her måde. Men man kan jo vælge at lave sådan en lap i en helt anden farve end normalt, for eksempel rød, og så gøre det til en del af handskens udsmykning. Nu er Frida kommet hele vejen rundt, og så gentager hun faktisk bare processen endnu en gang. Her viser hun, hvordan man laver tungestinget. Så nu har jeg arbejdet hele vejen rundt på den her måde. Og så er det bare at fortsætte og fortsætte og fortsætte, rundt og rundt og rundt, indtil hullet er lukket. Her, det ved jeg ikke om I så det, jeg tog 2 masker hernede, fordi vi skal til at dreje, for at undgå at der kommer så meget hul, når jeg drejer. Det er meget bedre. Nu er lappen færdig, og så kan man gå videre med enden af fingeren, som også er løbet. Så jeg gør det samme. Der er det lidt noget andet, der er det jo ikke et hul som sådan. Men nogle masker her, det er fordi den yderste kant, den er blevet slidt i stykker, og så de næste, de er trævlet op. Så der er faktisk nogle masker her, vi kan rekonstruere med en lille hæklenål. Så kan vi komme helt op i kantniveau, så vi kun får en nålebundet kant deroppe. Nu hvor maskerne er blevet rekonstrueret, så gælder det om at få lukket dem, så de ikke bare løber op igen. Det er derfor Frida er ved at fange maskerne på en nål. Man kan være nødt til at fange dem løbende, efterhånden som man rekonstruerer dem, for at undgå at de løber deres vej, imens man arbejder. Det kan godt være piller her. Men det kan betale sig. Og til sidst fører man nål og tråd igennem maskerne, så de bliver låst. Så trækker vi simpelthen bare tråden igennem de her masker, som jeg har lavet igen. Så er jeg nærmest oppe i niveau. Så nu er maskerne fanget. Men fordi enden er så tyndslidt,
så agter Frida at sætte en række stæng hele vejen rundt, for ligesom at holde på det hele. De er jo lidt tyndslidte her. Så langt når hun imidlertid ikke, for pludselig kommer Alvin rendende med en historie om et stykke træ, han har arbejdet med på snittebænken. Jeg har lavet en nisse med krumhat. Ej, den er da godt nok flot. Men jeg siger dig, Den var fin. jeg bildede mig ind, at det var at ansigt den her. skulle skærpes, den der båndkniv. Og så skulle jeg lige lave halen på Kleas-nisse. Og så fandt jeg ud af, at det her det bare er umuligt at snitte i. Ja, det er noget træ. Spidslen er. Nå, okay. Og det er, det, jeg det prøvede lige er, at hasle i. det er hun, jeg det er prøv- ikke specielt. Ja, jeg prøvede lige noget hassel, Ja. og der gik den bare lige igennem. Men den er Og jeg virkelig har altså flot. haft Mikkel til at slippe den. Det er bare fordi, at det her det er så hårdt. Skal den have brændt et ansigt her så? Ja. Den er flot. Virkelig flot. Og det kagede her, så jeg følte i krumningen som en knast nærmest. Det var umuligt. Nå, jamen, båndkniven, det er også for bred, er den ikke? Den er for... Nej, jeg har en, der er så snart her. Nå? Næsten. Men den her... jeg skal have noget andet træ end det her til den næste. Alvin løb ud igen, og Frida er gået i gang med at sætte sin tunge stæng rundt i kanten for at afslutte maskerne. Nok de samme sten. Jeg kan ærligt finde ud af. Det er de samme sten, som børnene bruger til at lave bolle. Er du klar? Du er klar. Så har jeg stoppet de her huller. Det er ikke måske ikke den smukkeste stopning. Det kunne være blevet flottere med en strikket stopning. Men det er funktionelt, virksomt. Nu kan jeg bruge dem igen. Forhåbentlig holder det i noget tid. Efter middag var vi blevet inviteret til julearrangement af nogle venner, der bor inde i Hvidkildeskoven i en gammel herskabsbolig, som kaldes for Slottet. Frida blev kørt sammen med de 3 mindste, mens jeg cyklede sammen med de 4 største gennem skoven. Vi havde regnet med, at det ville være en nem tur, men det var ikke særlig nemt eller særlig sjovt at cykle på de våde, smattede sneveje. Frem kom vi dog. Det er et imponerende sted. Desværre var det alt for mørkt til, at vi kunne tage billeder af selve huset, men der er virkelig tale om et lille slot, med mange værelser og udsmykninger. Og se så lige, hvad der var i stuen. En pejs. Hvor der er pejs, er der potentiale. Hvis man nu lige skaffer nogle pinde udenfor først. Så kan man bage snobrød. Så er der åbent for... Og så var børnene ellers beskæftiget de næste mange timer. Vi havde taget en dej med, fordi vi tænkte, det måske ville blive muligt at tænde bål udenfor. Men det her, det er da meget sjovere. Pludselig drømmer vi alle sammen og have en mulighed for at have bål i stuen. Så en eller anden dag, der må vi bygge en pejs. Vi lavede dog andet end at bage snobrød. De folk, der bor der, har nemlig et hav af musikinstrumenter. Her er det Rauke, der undersøger noget, som vist nok er lavet med en gammel ekspansionsbeholder. Men lyden er fantastisk, og han er ret nysgerrig på, hvordan det dog kan lade sig gøre. For tiden udnytter Clea enhver anledning, hun kan, til at snitte noget, som måske kan blive til en fugleunge. Den jeg som gav. Hvad siger du? Det er den her. Det er Nå, den skal af. Den er lidt svær for af, ja. Og selvom Groa hun insisterede på at bage snobrød, til hun til sidst var helt rød i hovedet, så lykkedes det hende alligevel til sidst at få hende til at lave det, vi egentlig kom for. Nemlig at sidde og hygge med julepynt.
Til vores glæde fandt vi også et musikinstrument, som oven i købet indeholdt en motor. Det skulle give en særlig lydeffekt. Og for at gøre det endnu sjovere, så virkede motoren ikke. Så var der pludselig noget, vi kunne gå i gang med at fejlsøge. Man kan vist godt sige, at det var en dag, hvor der har været noget for enhver smag. Hvad er det, du måler med? Eller? Vi slutter af med billeder fra snobrødsbagningen, for det var trods alt det hyggeligste. I et hyggeligt hjørne med dæmpet belysning til den sagte lyd af gløderne, der knitrer.